Hvis du hører dette, så er du på vej ind i et andet univers. En verden, hvor Justin Bieber bliver kærester med piger fra Vejle, og Harry Potters seksuelle eskapader er lige så kendte som hans trolddom. Et univers, hvor det kun er fantasien og grammatiske evner, der sætter grænsen for, hvad der kan ske. Inde i dit hoved, der hvor hjernen plejer at være, omgivet af krimier, fanfiction og noveller, svømmer Jan og Jannik. 2 gode venner, der er sat i verden for at læse alt dette højt for dig. For evigt. Goddag, og velkommen til Sløjt Læsning, en højtlæsningspodcast med dine værter, Jan Warburg Hansen og Jannik Dahl Pedersen. Ja, det er nemlig rigtigt, Jan. Og hvad er det, vi laver i den her podcast? Vi læser fanfiction, krimier og noveller, vi finder på nettet. Det gør vi nemlig. Og det har vi ikke gjort i meget lang tid. Jeg tror måske det sidste sådan... regulære afsnit. Ja. Det var i sommers. Jo, det har det været. Men det sidste, vi lavede, det var, at vi var i gang med at læse den her vampyr. Justin Bieber vampyrhistorie. Ja, så gik det helt galt. Så gik det galt, fordi Movellas stadigvæk er nede. Er den det? Ja, det er faktisk. Eller ikke nede, men de er stadig i gang med at implementere AI. Så vi venter så ikke på at læse. Den har taget over. Pis. Det eneste, der ikke måske. Ja, det er det. Når jeg chatter med en vampyr, så den kan vi ikke læse færdig. Det var november 2023. Ja, det er rigtigt, ja. Det er alligevel noget tid siden. Ja. Men og nu gør vi det så godt vi kan. Vi laver så mange afsnit, vi kan nå. Ved du hvad? Ja. Jeg i mellemtiden har opdaget. Nej. For nyligt, der var der nogen, der loggede ind. Der var et succesfuldt login på min Microsoft-konto. Ja. For nyligt. Ja, du plejer altid at skrive forkert. Så du vidste ikke på dig. Ja, jeg vidste ikke på mig. Og så var jeg sådan, okay. Det var da super nederen. Ja. Og så i den forbindelse, så har jeg så erhvervet mig en VPN. Ja. Købt sådan en hel års VPN. Ja. Og den VPN har så sådan en funktion, hvor at den kan ligesom scanne, om ens data er blevet breached noget steds. Fra? Ja. Og min data blev i sådan 2020 breached, og så jo selvfølgelig også solgt videre, og sådan noget. Ja. Og så prøvede de jo bare at logge ind med den mail, og det kodeord, whatever, 1000 steder. Ja. Inden på Wattpad. Nej. Inden på den ene fanfiction hjemmeside. Der virker. Ja, den eneste. Ja, det er med vores, IT-liv som indsats. Ja, det er det virkelig, at vi laver den her. Ja. Så min data er bare blevet solgt. Men samtidig så er jeg heller ikke særlig surprised. Jeg er på ingen måde surprised. Nej, overhovedet fordi det er the shittiest of websites. Ja, det er det virkelig. Try Premium. Nej, tak. Hvad kan man egentlig med Premium? Du kan læse det på din mobiltelefon. No ads, unlimited offline stories. Unlimited. Wattpad coins. Hvad er Wattpad coins for noget? Det ved jeg ikke. Bonus coins. Det vi skal i dag, Jan, det er, at vi skal læse en historie. Den er ikke så lang, right. Og den hedder Dræb mig langsomt. Yes. Det er en krimi. Ja. På dansk. Det står der i parentes der. Den er på dansk. Kill me gently dansk. Og kapitlerne, der er ikke så mange kapitler. Nej. Men de er til gengæld red lange. De har en god længde. De har en god længde alle sammen. Ja. I hvert fald nogle af dem. Vil du læse synopsen? Ja, det vil jeg gerne. Slå mig ihjel langsomt, eller dræb mig langsomt. Dræb mig langsomt. Ja, dræb mig langsomt. Destiny Stein er lige flyttet til en ny by, hvor hendes eneste veninde hedder Victoria. Destiny arbejder for politiet i den lille by, hvor hun får den første sag, der kommer i byen, hvilket er en morsag. Og hvordan må det går? Alle rettigheder forbeholdes. Ja. Og hvordan må det gå, Jan? Og hvordan må det gå? Ja. Jeg tror, det er, en spændende whodunit, men også en ekstremt sløjt skrevet whodunit. Ja. Who did this? Skal vi ikke bare... Hvem har gjort det? Hvem har gjort det? Jo, lad os gøre det. Lad os gå i gang. Der er en forhistorie. Ja. Og den læser jeg. Ja, det gør du bare. Hun gik alene. Festen var slut, og hun var fuld. Det står sådan i en kursiv. Ja, så jeg forestiller mig, udover det en forhistorie, så foregår det endnu længere tid tilbage i fortiden måske. Det er i hvert fald noget. Ja. Hun kunne ikke overskue at kalde en taxa. Desuden havde hun ikke nogen penge. Hun vidste, at hun ville få vabler. Hendes fødder gjorde ondt af at danse med højhælede. Det var nok en tilvændingssag. Hendes veninder syntes, det var normalt. Mystisk. Enten var det fordi det var nat,
men hun følte det, som om nogen fulgte efter hende, og luften var klam. Altså klam luft. Hun stoppede. Hun svedte og havde svært ved at trække vejret. Havde der været noget i vandet? Havde der været noget i vandet? Det ville da være underligt. Hun vaklede ind i en gyde og valgte at tage en pause og sove op ad en af væggene. Måske en lur ville hjælpe på denne svimmelhed. Det føltes som det brændte inde i hende. Hun kiggede igennem sin taske. Hun vidste, at Destiny, hendes bedste veninde, ville hjælpe. Da hun endelig fandt sin telefon, skulle hun til at ringe op. Da hun så op, en mand eller høj kvinde stod og så nervøs på hende og trådte sig hen til hende. Ja. Er du okay? Sagde personen og knælede ned ved siden af kvinden. Jeg ved det ikke. Det er som om noget brænder indeni, og det er så varmt, og jeg... Hun stoppede midt i sætningen og begyndte at krampe. Personen rejste sig og tog sin telefon frem og gik over på siden af gaden, ringede øjensynligt på en ambulance og satte Ding dong. Laver I noget? Åbne op. Hallo, ding dong. Hvad så? Hvad ved I? Hallo? Nå, undskyld, vi hørte jer ikke, vi sad lige hos fjernsyn. Det er da fjernsyn hen. Nå, der ligger hende over og dør. Men personen smilede dog svagt. Bare rolig. Så det så ud som om, og satte sig ned ved siden af den fremmede kvinde. På det vent. Jo. Hun ringede øjensynligt på en ambulance, og satte sig så ned ved siden af den fremmede kvinde, der så ud som om hun døde. Okay. Så ud som om hun dør. Bare rolig. Jeg har ringet efter en ambulance. Det er helt okay. Bekymringen i stemmen var tydelig, men personen smilede dog svagt, mens den strøg kvinden over håret. Gud, hvor var det menneske smukt. Det ville være synd, hvis hun døde. Ville det ikke? Eller hvad? Personen begyndte at famle rundt og rørte kvinden på maven og halsen, nikkede så stille, næsten selvsikkert, med overbevisende tristhed. Hvorfor i alverden vil du tage MDMA? Så giver det jo mening, det her. Jeg kan ikke redde dig. Personen lød meget skuffet og tog sin hoodie af, som ellers havde skygget over ansigtet og afsløret et kønt ansigt. Du var kommet til at, til at gøre personen for ondt. Ja, det er det. Ja. Men det var fordi, jeg troede, det var morderen. Ja. Men det var det ikke. Nej. Ja, det er første twist i første kapitel. Vi er ikke engang nået ind i historien. Den skyggede over ansigtet og afslørede et kønt ansigt. Pigen, der havde taget trøjen af, var tydeligvis i 20'erne, nok 21. Hvis jeg skulle i mit døende åndedræt skulle komme et bud, så ville jeg gætte på 21. Hun var tydeligvis i 20'erne. Nok 21. Et eller andet sted i 20'erne. Men nok 21. Nok 21. Hun havde sit lange hår flettet og så i en knold. Det tydede på, at håret var langt. Ja. Det er langt nok til, at man kan flette. Det her er detektiven, der er ved at dø. Ja. Hendes køn det er jo bare Sherlock Holmes, der er ved at dø. Hendes kvinde havde en kjole indenunder hoodie, som nu var af. Så nu var af. Som nu var af. Så når hoodien er af. Ja, den er det, som den nu er af. Ja. Som nu var af. Men hvordan ville du egentlig skrive det? Som nu var af? Som hun nu havde taget af. Ja, men man vil ikke sige... Man vil ikke skrive, at den nu var af. Der er ikke noget... Den er nu af. Ja. Der var kridhvid. Nej, det må være hoodien, der er kridhvid, ikke? Prøv at droppe det der, som der var af, og så bare læse det. Indenunder... Kvinden havde en kjole indenunder hoodie, der var kridhvid. Ja. Men hendes hoodie er så taget af. Ja. Det er det. Yes. Hendes kønne ansigt var ødelagt med et stort ar over hendes ene øje. Det var ikke så tydeligt, men hvis man kiggede, kunne man se det. Hendes Hvis du kun lytter, så du kan ikke fornemme arret, hvis du kun lytter eller tænker. Ja, det går ikke. Du bliver nødt til at se på det. Og så hvis du gør det, så kan du faktisk godt se, at hendes øjne de er brune. Men det er ikke tydeligt. Nej, det er ikke tydeligt. Så kunne man se det. Hendes øjne var brune og lignede smeltet chokolade. Hun var i gang med sin uddannelse. At være læge. Det kan man også se på. At være læge. Hvis man virkelig kigger efter, så kan man godt se det. Ja. At hun er ved at blive læge. Hun havde dog ikke noget udstyr til at kunne få MDMA'en, hvilket er drugs, kort sagt, ud af hendes mave. MDMA, det er drugs, kort sagt. sagt. Det er for en slags drugs. Hun havde dog ikke værktøjet til at få det ud af hendes mave, desværre. Jeg har glemt min hammer. Jeg skal lige åbne hjernen. Og min trælige, hvor fanden? Det sætter sig i hjernen. Ja. Hun vidste, at kvinden ville dø. Og det gjorde hende trist, da hun hørte ambulancen i baggrunden. Jeg griner bare, fordi du kom til at sige kørte. Det var det, du kom til at sige kørte. Hun vidste, hun ville dø, og det gjorde hende trist, da hun kunne høre ambulancen. Ja.
Jamen, jeg tror, det er jo forgæves for forringet. Jeg tror, det skulle have været et punktum, jeg tror, det er det. Ja, nok det. Og det gjorde hende trist. Da hun hørte ambulancen i baggrunden, så hun spørgende ud, men så øjeblikkeligt lettet ud. Hun rejste sig op. Det var koldt nu. Hun ikke havde trøjen på. Men kvinden, hun ville skyde på, hun var 18-19, skulle have varme. Nu er det POV'en over på lægen. Ja, nu vender vi den anden vej, ja. Hun gik så hen til udgangen af gyden, ud mod gaden og vinkede til ambulancen. Det var tydeligt, at den ikke var til kvinden i gyden, så hun gik op og spurgte ambulancemændene. Jeg har ringet efter en ambulance til en kvinde her i gyden. Jeg tror, hun har indtaget. Hey, Gary! Kvinden vinkede til en person, hun genkendte. Han var taget med ambulancen. Han var færdig med sin uddannelse. Ja. Hey, Katrin! Hvad laver du her? Manden, Gary, smilede til hende. Der er en kvinde her i gyden. Jeg tror, hun har taget MDMA, så jeg troede, ambulancen var til hende. Hun sagde det, som om, at hun ikke havde fundet en fremmed, der var ved at dø. Gary fulgte med hende, og da han så kvinden, kunne han se, hun var død, og han ringede til politiet. Jan. Wow! Ja, det var kun forhistorien. Sikke et setup. Så der er en eller anden, der har fået MDMA. Ja. MDMA, Anders. MDMA. MDMA, så på MDMA. Kapitel 1. Første dag. Første sag. Ja. Men hun kendte Destiny. Ja, det gjorde hun, ja. Som altså offeret. Ja. MDM-damen. Ja, MDMA'en. Men det er nok Victoria. Ja, det er det nok, ja. Som vi hørte om i synopsen. Jeg vågnede om morgenen. Først kunne jeg ikke rigtig huske, hvor jeg var. Så kom jeg i tanke om, at jeg havde fået en ny lejlighed. Ja. Jeg er lige fyldt 24 og flyttede til den her lille by, for at jeg kunne arbejde hos politiet, hvilket var en af mine drømme. En af mine mange tusind drømme. Har så mange. Og simpelthen chokoladefabrik. Men nu tager jeg lige den her først. Politi og så bliver jeg bare ved med at ringe, indtil der var en by, der ville tage mig. Hallo? Mangler I politi? Hallo? Jeg skulle arbejde med sager. Med sager. Det havde jeg ønsket. Og ting og sager. Det havde jeg ønsket, siden jeg var barn. Måske kan min veninde Victoria, hun kommer fra Frankrig. Hun havde været rigtig dygtig til at lære sproget. Hjælpe mig. Det er en lang indskudsætning. Det er 2 indskudsætninger. Ja, en indskudsætning. Måske kan min veninde Victoria hjælpe mig med at lære byen at kende. Det er ligesom det der sætning. Men der står, måske kan min veninde Victoria, hun kommer fra Frankrig, hun har været rigtig dygtig til at lære sproget, hjælpe mig med at lære byen at kende. Hvis ikke hun havde for store tømmermænd, hende og hendes venner havde taget i byen og festen. De havde også inviteret mig, andet ville være uhøfligt. Men jeg havde takket nej, da jeg skulle på arbejde i dag, og hellere ville være udhvilet for mit arbejde. Det ville være første dag. Da byen er meget stille, så er de fleste ude af huset, og er i de større byer, hvor jeg har fået at vide, at jeg får den første sag her i byen. Okay. Ja, spændende skrevet. Da byen er meget stille, så er de fleste ude af huset, og er i de større byer. Okay, så de arbejder ikke i byen. Det er en by, hvor man bor, det er ikke en by, hvor man arbejder. Nej, præcis. Ja. Så det er en sådan sleepy town, der sker ingen skid. Nej. Da jeg kom derhen, stoppede jeg. Min krop frøs, og jeg så på tv igen. Ung pige fundet død i gyde. Vidne mener, det er forgiftning. Forgiftning? Vidne mener, det er forgiftning. Ikke politiet. Nej, ikke politiet eller læge. Nej. Bare en eller anden. Hvad er dit bud? Forgiftning. Hun faldt ned. Ja. Hun faldt ned for noget. Måske en stige? Nej, måske der var ikke nogen stige. Nej, det er mystisk, ikke? Det er vinduespudsemorderen. Ja. Går sgu for ned for stiger. Hun har stået oven på sådan en stak isterninger. Ja. Men så er de smeltet i løbet af natten. Og så er de smeltet. Og det er så, sådan, det er. Og så hvis hun ikke har fundet nøglen bag sit øje. Ja, så, hvad er det for noget med? Jeg smilede svagt. Selvom jeg ikke havde lyst, så var det en stor sag. I hvert fald ved siden af byen. I forhold til byens størrelse. Ja, jeg havde regnet med, at det ville blive sådan noget med en forsvunden kat. Ikke er noget mod katte, men det er jo ikke så stor en ting. Selvom jeg ikke havde lyst, så var det en stor sag. Så hun flyttede dertil for at blive politibetjent, men så er det en stor sag, men der hun sådan en, fuck. Det skal ikke jeg havde nok lige regnet med, at det var en kat. Ja, en forsvunden kat. Ja. Men hun har det er ikke, fordi hun har noget på katte. Nej, hun har ikke noget på katte. Jeg gik ind og blev mødt af politikommissæren. Ja, det er jo ikke så stor en ting, at der er en kat, der forsvundet. Det er jo ikke en stor sag. Så det skal jeg lige starte med. Giv mig den. Du har vel hørt om hende, pigen? Han pegede på tv'et, der nu var gået over på nogle sportsnyheder. Nogle af mine kollegaer, tænker jeg, sad og hujede. En kvinde sad i midten. Man kunne klart se, at hun var en alfa. Hun sad dominerende. Da hun så, jeg kiggede, drejede hun hendes hoved og smilede til mig. Ikke et venligt smil. Sådan et selvsikkert smil, som om hun sagde, jeg er bedre end dig.
hvilket hun måske var. Men jeg smilede og blinkede til hende, gav vide, hvor mange mordopklarelser hun havde klaret. Men jeg smilede og blinkede til hende på en måde, hvor jeg sagde med mine øjne, jamen det kan da godt være, du er det. Det kan da godt være, du er det. Det kan godt være, du bad mig. Lige nu. Lige nu. Men prøv lige at give mig 6-8 år. Og hujer af sporten, eller hvad fanden er det, du lige laver? Midt på dagen. Om morgenen, antageligvis. Det er fandme også fedt at sidde og huge af sportsnyheder. Ja. Kom så! Han fik den. Ja, kom på søndag. Elsker highlights. Jeg rettede min opmærksomhed mod politikommissæren igen, og fulgte med ham, da han signalerede til at gå ind i et rum. Lige, sagde det. Lige rummet. Lige rummet. Lig. Jeg gik ind ad døren, og jeg frøs. Jeg stod stille. Jeg kunne mærke, hvordan... det er koldt inde i lige rummet, ja. Jamen, det må det være. Jeg skal holde den nice and cool, så det ikke kommer til at blive stinky. Det er det. Jeg kunne mærke, hvordan jeg rystede, men jeg kunne ikke gøre noget med det. Jeg vidste, at mine øjne var store af rædsel, og jeg ville skyde på, at jeg var lige bleg. Lige så bleg som hende. Jeg bevægede mig vaklende hen til hende. Victorie, min bedste veninde, hun lå død på et bord. Og jeg skulle klare det! Er det bare mig, der er koldt her? Ja. Fuck, det er koldt. Fuck, hvor koldt. Jeg mærkede, hvordan jeg begyndte at græde, og hvordan politikommissæren, hans navn er vist Mads Petersen, jeg vidste, rystede stille på hovedet og gik hen til mig. Måske er du ikke klar til den her sag, når du reagerer sådanne på lig. Jeg kiggede forvirret på ham og prøvede at fokusere. Nej, undskyld, det er bare min bedste veninde. Jeg strøg Victoria. Bedste veninde? Min bedste veninde. Jeg strøg Victoria over kinden. Jeg kiggede på Mads. Han havde lagt sin ene hånd på min skulder og tog mig ind i et kram. Selvom det føltes underligt, var det, hvad jeg havde brug for. Alfa-pigen kom ind og kiggede lidt på os. Jeg skubbede stille Mads væk. Jeg var efterhånden stoppet med at græde. Alfa-pigen kiggede på livet. Alfa-pigen. Det er en vild beskrivelse. Ja, jeg ved godt, hvad det, hun mener. Men det er stadig ret voldsomt. Hun ved jo ikke, hvad hun hedder endnu. Hvem er Alfa-pigen? Alfa-pigen. Hvad er det? Det er min, ikke? Jeg kan efterforske det. Hun lød begejstret. Hun kiggede, Elisabeth Dahl. Hun kiggede på Mads. Nå, selvfølgelig. Ikke helt. Det er Destinys. Det er hendes første dag, og vi har jo en tradition, at når man kommer første dag, så får man første sag. Ja, det er nemlig det, man gør med politiet. Hvad er det, der står ude på døren foran mit kontor? Første dag, første sag. Desværre. Han blinkede til hende, mens jeg grinede. Og du sagde, at du havde bestukket mig med det. Ja, jeg ved ikke, hvem der siger det. Jeg smilede, mens alfapigen bare så fornærmet ud. Det er et mord! Hun kan ikke klare det! Hun råbte nu. Jeg vidste, at det ikke var en god situation at være i. Oven i købet første dag. Første dag, første sag. Nej, hvorfor starter det sådan? Hvad med første sag en anden dag? Hvad med kaffe og kage? Første dag. Måske det er det nye. Ja. Laura, slap af. Hav respekt for de døde. Mads var rød i hovedet af vrede, da jeg fik en idé. Laura, det var dit navn, ikke? Mm-hmm. Vi kan være så... Det var det, du hed. Vi kan være sammen om sagen. Jeg vil i det mindste prøve. Sammen? Spørg Mads. Sammen. Herinde. Herinde får et lid. Fuck, hvor koldt. Jæger. Jeg tror, det virkede. Skru lige lidt op for varmen. Det lugter død. Fylder hende bare med wunderbams. Yes. Jeg tror, det virkede, da hun smilede og nikkede. Selvfølgelig, Mads. Hun vendte sig mod Mads. Hvad ved vi om livet? Mads kiggede på mig. Prøv at spørge Daisy. Destiny. Daisy. Hvad ved vi om livet? Det var det eneste, han sagde og gik. Laura kiggede spørgende på mig. It's a girl. Nej. Klamt. Ja, løfter lige tæppet. Hår på. Det ved vi. Ja. Så vi kan se. Det ved vi godt. Hår på. Ja. Så hun har nok en kæreste. Nej, hvor godt. Hun var min veninde. Hun fyldte 19 i næste måned. Hun er fransk. Jeg kiggede på Laura. Det kan vi godt se.
Jeg skal også se. Så krible. Jeg kiggede på Laura. Jeg havde ikke engang opdaget, at jeg græd igen. Udover at jeg havde en forfærdelig hovedpine. Laura ledte mig blidt ud til toilettet og smilede blidt, mens hun beroligede mig. Jeg så forfærdelig ud. Min ellers så flotte tatovering. En lille stjerne på min kind. Hold op. Så forkert ud med min blege hud. Mit hår så ulet ud. Det var underligt, når jeg kun har grædt. Jeg har slet ikke bollet. Og det er ikke, hvad der giver det mest ulede hår. Mit hår var normalt så lige. Så lige. Det tager mig lang tid, hvis jeg vil have krøller. Jeg har lige fået lavet lilla spidser. Men det er jo ikke så flot endnu. Og hun græder voldsomt, hvis det er sådan, hendes farve går ud af hendes hår, og det bliver helt krøllet, og hendes tatovering ser grim ud. Og sådan. Jeg har lige fået lavet lilla spidser, men det er jo ikke så flot endnu. Min mascara var ned af mine kinder. Jeg var dog stoppet med at græde. Undskyld! Jeg kiggede undskyldende på Laura, som smilede beskyttende. Hvis hun var din veninde, så måtte der komme som et chok. Ja. Hun gik bag mig. Men du allerede vidste det, hva'? Hvad er det? Det der hobbykniv. Og jeg har lige knækket det nederste af. Så den er helt skarp. Hun gik bag mig og tog sine hænder op og ned af mine arme, så der kom noget varme i. Hun var højere end mig. Der er noget, jeg ikke kan lide ved livet. Noget, som jeg kan genkende. Jeg vendte mig om og kiggede op på Laura. Jeg kunne se noget i hendes øjne. Det var lidt underligt, for jeg kunne genkende det, da jeg opdagede det. Da jeg opdagede, jeg så sådanne på Lucy med en lille søster. Kan jeg gå ind og kigge igen? Jeg spurgte hende. Normalt ville jeg bare, men i dette tilfælde ville jeg lige have lov. Normalt, så ville jeg bare være gået ind og kigge på livet. Ja. Men lige her, der tænker jeg... Første dag. Jeg spørger lige. Det er min første sag. Jeg spørger lige om lov. Vent lidt, jeg har vist en... Hun bed sig i læben, mens hun kiggede i hendes taske. Jeg stillede mig på tæer. Hvad var det? Hvad er det? Her. Hun havde taget 3 ting frem. En børste, noget make-up-fjerner og en slags trøje. Magen til hendes... En form for trøje? En form for trøje. Hun havde en lyseblå, langærmet trøje på. Det var lidt køligt. Ja. Det var lidt køligt. Da jeg kiggede mere på trøjen, kunne jeg se, at hun havde et politiskilt på. Hun ledte igen og fandt endnu et politiskilt. Var der flere? Jeg står for det meste med at skulle give de nye politiskilt, sagde hun. For det meste. Men hun... Men vil det selvfølgelig er på ferie eller noget? Ja, så kan jeg selvfølgelig. Eller hvis jeg er syg, så er der en anden, der gør det. Så er der alle ligesom. Men for det meste, så er det så er det sgu mig. Så er det mig, der gør det. Ja. Sagde hun, mens hun vendte mig om at rette mit hår. Jeg tog noget make-up fjederen på et fjerneren. Jeg tog noget af make-up-fjerneren på et papir og rensede mit ansigt. Jeg blev lidt rød, men det var okay. Da jeg havde fået mit hår i en hestehale og var færdig, gik jeg ind i en af båsene og skiftede trøje. Det var beroligende at have politiskiltet på. Mens vi gik hen til ligerummet, forklarede Laura. Vi må godt have politiskilt på her, men hvis vi går udenfor, så tager vi dem lige i lommen indenunder, så det bliver en vane at have dem på, for du skal helst gerne have dem på, når du har fri. Det fatter jeg ikke en skid. Nej. Okay. De må gerne have dem på her, men når de går udenfor, så put den lige lomme indenunder, så du ikke glemmer den, så du kan putte den på dit eget tøj. Eller hvad? Vi nåede hen til ligerummet, og jeg gik tøvende hen til Victoria. Jeg kiggede på hende, da jeg opdagede, hvad det var. Hun har aldrig ejet den hoodie, det ved jeg. Jeg har ønsket mig den. Det er mit yndlingsband, men det vil ikke være til nogen af os, for det er en størrelse X. En størrelse X. Den er ekstra. Den er bare ekstra. Den er bare ekstra. En størrelse ekstra. Ja, hvad er sjovest? Small eller large? Large. Den er også brugt, hvis du ser her. Jeg pegede på halsstykket. Tilhører morderen. Tilhører Lucy. Jeg pegede på halsstykket. Hvis den var ny, så ville der være et stykke plastik. Nogenlunde. Du bruger nogenlunde forkert. Ja. Der ville være et stykke plastik nogenlunde. Jeg kiggede spørgende på hende, og hun nikkede. Jeg trykkede så blidt ved halsudskæringen og nåede punktet, jeg ledte efter. Bandshirten har altid noget plastik her, lige når man får den, for at vise, den er ægte. Plastikken er så blød, at det blander sig ind i den. Bandet er Blackpink. Laura kiggede imponeret på mig. Hvordan vidste du det? Min søster er designer. Hun laver alle... Godt nok grafisk, men... Alle bandshirts i hele verden. Også for Blackpink. Blackpink. Nogenlunde. Min søster er designer. Jeg vender mig mod Laura. Hvad har vi om sagen?
Jeg gik hen mod kontoret, hun er totalt on fire. Ja. Og stoppede op. Nå, hvad har vi? Det er fedt at få noget af ting. Ja. Og så bare vende sig op imod sin partner og sige, hvad har vi ellers? Ja. Den er brugt, fordi hun har klippet den der plastik af. Ja, og det er ikke hendes, tror jeg ikke. Nej, det er ikke hendes. Så skulle hun have købt den imellem, at jeg sidst så hende. Og at hun døde. Ja. Og det tror jeg ikke på. Og det kan jeg ikke lade sig gøre selv, men jeg har godt nok ikke set noget tid, for jeg har boet i en anden by. Ja. Og ejet min egen chokoladefabrik. Så jeg ved sgu ikke. Jeg gik hen på kontoret og stoppede så. Hvordan foregår kontoret? Jeg kiggede på Laura, der førte vejen frem. Hun pegede ind i forrum. Kan man bare tisse her, eller hvordan kan I? Men det er det hele. Hvordan foregår kontoret? Hvordan foregår kontoret? Jeg kiggede på Laura, der førte vejen frem. Hun pegede ind i forrum. Der er rum, ja. Hvordan foregår kontoret? Det foregår sådan, ja. Okay. Køkken! Jeg ved ikke, du kan se det, men der er et vask og en kaffemaskine, så det er hvordan foregår kontoret? Køkken! Køkkenet var lille, som et offentligt toilet. Mm-hmm. Døren gik ind, og jeg kunne se, der var køkkenborde rundt i lokalet. Eller den ene side. Der var også et spisebord i en side. En mand stod derinde. Jeg vil gætte på, at han var omkring de 40. De var i gang med at lave mad. Nej, jeg stoppede, 41. Nej, han var i 40'erne. 41. Jeg stoppede hurtigt op og indsnusede. Det lugtede frisk og af kylling. Jeg kiggede ind igen og opdagede, at han lavede noget med peberfrugt og kylling. Da jeg kiggede op, så jeg Laura stod og smilede ved næste dør, lidt længere fremme. Jeg småløb hen til hende. Vi bruger dette rum til våben. Jeg har pruttet ind i peberfrugt. Jeg kan ikke sige til ham. Der ligger lort i peberfrugten. Nej, det gør der ikke. Det var ikke mig, så. Hvad fanden? Jeg har kun pruttet ind. Ej, lige nu vi skal have kylling i kaj. Hvad er for noget, mand? Ikke på vogdag. Især på vogdag. Især på vogdag. Så er det måske slut med vogdag. Vi bruger dette rum til våben. Der er nogle få til morsager, men ellers bruger vi ikke våben. Jeg er ikke klog på dem, men spørg Sigurd. S-I-Q-U-R-D. Ja, Sigurd, må det være. Han er en mester i våben. Hun smilede og gik videre og stoppede ved en lukkedør. Her. Kan man soppe. Det er mit kontor. Vi kan dele det. Det er ret stort. De fleste deler alligevel kontor. Du vil dog få et senere, hvis du ikke vil dele med mig. Hvilket vil give mening? Hun smilede. Det er fedt, hun holder alle dørene åbne. Det er meget sådan sødt, egentlig. Altså, det er normalt at dele kontor, men hvis du ikke har lyst, så skal du ikke. Så skal du ikke. Men det senere. Og på en måde, så giver det også mening. Men du får et senere, hvis du ikke vil dele med mig. Ja. Men det kan du kan ikke få et senere. Jeg kan ikke få et nu. Fordi du ikke vil dele med mig, før du har delt med mig. Nej. Så skal du lige finde ud af det først. Ja, det er det. Du skal lige finde ud af det. Fungerer. Og det vil give god mening. Der står sådan noget 70 tomme kontor. Men som du allerede ved om, ud fra den her lille korte tur, så bruger jeg ret meget. Jeg bruger IT-ting. Man vil i de fleste tilfælde have det alene. Hun gik ned ad gangen og vinkede mig derhen. Herr Petersens kontor er derinde, og hun vendte sig mod mig med et spørgende ansigt. Hvorfor, hvis jeg må spørge, krammede du ham? Altså ikke for at snage. Hun så underligt på mig, da jeg begyndte at grine. Jeg ved ikke, hvorfor han krammede mig. Ja, han krammede mig. Jeg græd af chok, da jeg så Victoria. Skal vi gå ind? Jeg ventede ikke på svar og gik ind. Eller jeg bankede på og gik ind, da jeg fik lov. Og holdt døren, så Laura kunne komme ind. Og stillede mig foran Mads. Jeg vide, om jeg skulle kalde ham Mads eller Petersen. Men Laura begyndte hurtigt at snakke. Så først skal mig og Destiny have dokumenterne for de mistænkte og Victoria. Jeg vil få æren af at dele kontor med Destiny. Herr Petersen? Hvis du ikke har sat ind på et andet kontor. Er han vågen, eller? Jeg mangler bare et skrivebord. Hvilket jeg tror, der er i dag inde på lageret. Hun snakkede videre og drøftede sagen med Mads, mens jeg kiggede rundt på kontoret. Der var en pejs. Jeg gav ham point for det. Men ellers var indretningen forfærdelig. Han havde nogle billeder på væggen af familien. Det er fedt at eksistere på. Fucking klamme mennesker der. Hans børn var rødhåret. Fucking rødhåret, grim mand. Ad. Hvad så, Destiny? Okay? Ad. Unger. Hvad? Jeg tror, det er oppe på væggen. Det er billederne til børn. Hun kan ikke tåle det.
Hallo, Destiny vågner op. Og hun bløder ud af munden. Destiny, hallo, sig noget. Klam. Rødhåret. Vend alle billeder. Der er 40. Det kan jeg hele hovedet. Træk hende ud fra. Få hende ud. Shit. Ja. Nå, hun giver ham point for pejsen. Men ellers så er det forfærdeligt. Han havde nogle billeder på væggen af familie, vil jeg gætte. Men alt var i denne muggengrønne farve. Også familien. Jeg kørte hånden over den ene stol. Noget støv kom på mine fingre. Men da jeg opdagede, de kiggede på mig. Altså Mads og Laura. Ja, det tror jeg. De ventede vist på noget. Jeg siger ja. Laura nikkede mod døren, og jeg fulgte med hende. Hun viste vist vej tilbage til hendes kontor og smilede. Hun lagde så 2 mapper ned på bordet med 2 navne. Victoria Marmontel og Maid Morsh. Jeg genkendte Maids navn. Er hun den mistænkte? Laura nikkede. Jeg åbnede den og forstod vel, hvad de mente med det. Maid er sur på Victoria, eller var, fordi at Victoria var sammen med en, hun kunne lide. Han burde også være mistænkt, Jonas. Han var hende utro og snakkede om at gå hende til livs. Skal jeg gå der til livs? Jeg går der til fucking livs. Jeg går der til fanden til livs. Nu er jeg lige utro, og så bagefter går jeg til livs. Så går der til livs. Laura kiggede på mig. Jeg vil ikke sige, det var skræmt, men mere tænkende og chokeret. Hvad er hans efternavn? Hun var allerede ved døren. Hvornår havde hun rejst op? Friss. Jonas Friss. Jeg satte mig på en stol. Da hun gik, den var velbehagelig. Lidt ligesom de der lærerstole i skolen. Dem man ikke måtte sidde på. Men man gjorde det alligevel, når læreren gik. Ja. Man kender det. Ja. Jeg kiggede rundt. Rummet var en mellemstørrelse. Og nogle få pejle var ved en kommode i den ene side af rummet. Jeg tog den lidt tykke mappe om Maid og bladrede lidt igennem. Baggrund stod der på en side. Jeg læste det. Hvad var hendes baggrund? Ikke engang Victoria havde vidst det. Maid Morsh blev født oktober den 6. 2001 af moderen Rachel Morsh. Moderen døde under fødslen, mens faren var på forretningsrejse. Det står med fed. Faren var unormalt ung i forhold til moren. Unormalt. Der var 24, da hun fødte, og faren William var 17. Han kom senere i fængsel for at sælge mennesker. Som 18-årig. Da han ikke vidste, hvordan han skulle få mad til hans nyfødte datter. Jeg er nødt til at sælge mennesker. Ja, jeg vil sælge mennesker. Obvious choice. Hvad skal jeg gøre? Så han gav hende væk til en ven. Hvad siger du til at købe ham derovre? Ham, der står der ved bussen? Køb ham. Nå, det er fordi, han har givet datteren væk. Nå, okay. Shit. Jeg kan ikke få mad til hende, så jeg sælger hende for at få mad til hende. Til hende. Nej, vent. Okay. Nu har jeg gjort det. Jeg køber hende tilbage for maden. Nej, jeg er tilbage, hvor jeg startede. Jeg vil ønske, at jeg ikke var 18. Jeg sælger mig selv. Ja. Da han ikke vidste, hvordan han skulle få mad til sin nyfødte datter, så han gav hende væk til en ven, der fik hende til at være med i reklamer om legetøj. Hvilket pigen, der var i alderen 4 år, glemte sit eget navn og far i alt det legetøj. Hun blev kaldt navnet Sarah, og lærte først... Som Truman Show. Fordi var puttet ind så meget reklamer, at hun ikke ved, hvad virkeligheden er. Hun ved ikke, der findes anden end sådan en eller anden, der har 4 hjulstræk, der kan køre hen over en bakke. Og fuck, hvad siger det? Og sådan en dinosaur, der kan skyde med sæbebobler. Hvad er det? Hun lærte først, hun hed Maid, da hun fyldte 10, og mødte hendes far for første gang, som der var 27 år gammel. Hun valgte at bo hos ham og stoppede i reklamebranchen. Stopper som 10-årig. Da de flyttede til byen Nisset, hvor de har boet siden, selvom faren øjensynligt forsvandt omkring året 2016-17, hvor hun var omkring 15-16. Jeg sad og kiggede lidt på siden. Jeg tænkte på, hvor hårdt det må have været at miste alle, og få at vide, og hvad med reklamer? Og få at vide, at det, man havde fået fortalt, var løgn. Jeg opdagede slet ikke, at Laura var kommet blegt ind, da jeg opdagede, at hun havde hans mappe med. Han har været morder, dræbt hans mor og 5 ekskæreste. Laura kiggede på mig, og jeg nikkede. Det var klart ham. Og så slut. Det var klart ham. Ja. Ja, så slipper vi altså historien for nu. Resten må du høre i næste afsnit.
Husk, at du kan følge Sløjtlæsning på Podimo, Spotify, Apple Podcast. Ja, faktisk samtlige steder, du hører podcast. Hvis du gerne vil støtte Sløjtlæsning, så er den bedste måde at dele podcasten med dine venner, eller ved at skrive en anmeldelse af den på din yndlingsplatform. Så ved algoritmen nemlig, at det er godt stof. Sidder I derude på en historie, som I gerne vil have læst højt, som I enten selv har skrevet eller læst, så hold jer ikke tilbage. Find os på Facebook eller Instagram. Send den til os hurtigst muligt, så lover vi at kaste os over den i et kommende afsnit. Tusind tak, fordi du lytter til Sløjtlæsning.